kan du lide et godt trækskud, så bliver det ikke vildere end rumfart. Juno-rumsonden skulle sendes i kredsløb om Jupiter. Det her trækskud bliver kompliceret af, at Jorden og Jupiter farer rundt om solen med henholdsvis 107.200 og 46.800 km i timen. Men efter en tur på små 2,8 milliarder kilometer, ankom Juno til Jupiter og sendte smukke billeder retur. Den vanvittige præcision svarer til at lave en hole-in-one. Bortset fra, at du skal skyde golfbolden på tværs af landet. Hvordan kan det overhovedet lade sig gøre? En del af svaret kommer fra den her danske opfindelse. Og sådan fætter her. Så se med og find ud af, hvordan i alverden vi så præcist kan finde vej gennem det tomme verdensrum. Der er nok ingen, som bilder sig ind, at det er nemt at sende en rover til Mars eller en rumsonde til en af Jupiters måner. Men alligevel, hvad gør det så svært at finde rundt i rummet? For det første, så er rummet ufatteligt gigantisk stort. Selv bitte små fejl kan sende dig langt væk fra målet. Og når dit rumskib flyver igennem verdensrummet, er der også bare mere at holde styr på. En bil på landjorden skal kun holde styr på højre og venstre, frem og tilbage, altså X- og Y-aksen. I rummet får vi Z-aksen med, altså op og ned. Men nu skal du også holde styr på, hvilken vej du vender, altså næsen til højre eller venstre, op eller ned, samt hvilken vej du ruller. Og bare for at gøre det hele værre, så står din destination ikke stille, men roterer rundt om solen med hastigheder, der skal måles i kilometer i sekundet. Okay, forestil dig, at du sidder i rumskibet til Mars. Hvordan finder du vej? Med os på rejsen tager vi John Leif Jørgensen, som ved en ting eller to om at navigere i rummet. Vi går selvfølgelig ud fra, at nogle kloge mennesker har fundet den bedste rute i kredsløb om solen. Men den ved du, at du er på rette vej. Vi kan jo starte med at se på, hvor langt du er kommet. Nu kommer den her ind i billedet. Den er en del af et netværk af radioantenner, som hedder Deep Space Network. Antennerne er op til 70 meter brede og kan kommunikere med rumgrej milliarder af kilometer væk. Antennerne er fordelt over tre steder i verden for at sikre, at der ikke er nogen blinde vinkler. Det er på grund af dem, at NASA kan fjernstyre Mars Roveren eller downloade billeder fra James Webb rumteleskopet. Og med de radioantenners hjælp kan du regne på, hvor langt dit rumskib er og hvor hurtigt det rejser. Antennen på jorden sender en radiobølge med lysets hastighed, og rumfartøjet sender straks et radiosignal tilbage. Ved at time, hvor lang tid signalerne er undervejs, kan du beregne afstanden. Hvis du kigger på det signal, som rumskibet sender tilbage, kan du også finde din hastighed med hjælp fra Doppler-effekten. Du har selv oplevet den effekt, hvis du for eksempel har hørt lyden af en sirene, når den kører forbi. Det lyder som om tonen stiger og falder, i det den kører forbi. Lyd er bølger, og når kilden til lydbølgen bevæger sig, så bliver frekvensen af bølgerne, altså afstanden mellem lydbølgerne, mindre og større. Det samme gælder for noget, der udsender radiobølger. Så ved at regne på, hvor meget radiobølgerne bliver forskudt, kan du beregne hastigheden. Nu mangler vi bare den sidste brik i puslespillet. Hvordan vender du i rummet? Hvis du skal justere din kurs, eller pege en antenne eller et kamera mod noget vigtigt, så skal du vide, hvilken vej du vender. Jo, så det er heldigt, at vi har John Leif med. For han er nemlig opfinderen af det her stjernekamera. Stjernekameraet blev udviklet til den første danske satellit, Ørsted. Det startede med, at han havde fået fat på et af de første digitale kameraer. Og ved at koble det til en computer, fik han lavet en masse smarte løsninger. For eksempel nummerpladegenkendelse, måling af sædkvalitet og måling af gærceller for bryggerier. Kom der en dag ind og siger, hvad kigger på skærmen og siger, ej, hvad er det, du sidder og kigger på der? Det var så et billede af ølgær fra det her bryggeri af et mikroskop. Så siger han, er det stjerner? Så siger han, nej, det her det er ikke stjerner, det her er noget, der er meget vigtigere, det er ølgær. Så var det, siger han, jamen, det er, du er opklaret, der er ikke nogen, der nogensinde har løst det problem, af hvordan kan man genkende stjerner automatisk? Det skal være mindste kunst til at så giv mig en uge, så har jeg fikset det problem. Man siger, du er godt klar, at NASA har arbejdet på det her i mange år. Det er ikke lykkedes for dem. Så det giver mig 2 uger. Ej, jeg gik 3 måneder, før vi havde den. Ikke? Men så sad den der til gengæld også i skabet, og det ændrede simpelthen rumfarten. I årtusinder har mennesker navigeret med hjælp fra stjernerne.
det kan altså også lade sig gøre i rummet. Juno-rumsonden, som vi nævnte i starten af videoen, havde 4 stjernekameraer på sin lange rejse til Jupiter. Kameraerne tager et billede af stjernehimlen, og ved at sammenligne det billede med et katalog med 20.000 af de stærkeste stjerner, kan en lille computer regne ud, hvilken retning kameraet peger. Apollo-astronauterne brugte også stjernerne til at navigere til månen. Let me tell you, Bob, this flag is a beautiful picture. Men uden noget stjernekamera måtte astronauterne selv kigge på stjernerne. Det er faktisk sådan et navigationshoved, som sidder og navigerer et moderne rumfartøj. En tidsmåler, et vidvinkelkamera og en telelinse. Og så hvad hedder det, også 3 stjernekameraer. Det er det, der skal til. Den her skal bruges på Pompa 3-missionen, hvor 2 satellitter skal flyve i formation og helst ikke ramle sammen. Det vil sige, at de kameraer herinde finder positionen af det andet rumfartøj, og den her, den måler tiden, og de 3 stjernekameraer, de måler så, hvordan vi har roteret i forhold til stjernerne. Men de kameraer, der sidder her, kan vi måle positionen af det fjerne rumfartøj med noget, der er med en nøjagtighed på ca. 20 mikrometer. Det vil sige en tredjedel af hårs tykkelse. Og det kan vi gøre på et par hundrede meters afstand. Og det herinde, det er det, vi kalder relativ navigation, fordi det er mellem 2 objekter, og vi er faktisk ligeglade med, hvor solen og hvad det er, og jordkloden er. De 2 skal kunne finde hinanden med meget høj præcision. Siden stjernekameraet for første gang blev sendt i rummet i 1999, har udviklingen ikke stået stille. Det har fløjet mere end 80 internationale missioner. Det er endda ved at lede efter liv på Mars. Det er kun godt, for det giver nogle vilde muligheder, hvis rumfartøjer bliver endnu bedre til at navigere i rummet, uden indblanding fra jorden. For eksempel solcelleparker i rummet, hvor vi får mest mulig energi fra solen. Her er præcis navigation ekstremt vigtigt. Så hvis du nogensinde befinder dig på et rumskib, så kan du godt føle lidt national stolthed over, at du er kommet sikkert frem. Den her video er kommet til endestationen. I tilfælde af, at du har lyst til at tage videre ud i verdensrummet, så kan du jo se den her video om, hvornår du kan komme på ferie i rummet.